Til besøg med onsdagens nyheder fra landsdelen, og efter dem talkshow. God aften og velkommen. Ved et røveri på en Statoil-tank i Kolding fik røveren et meget magert udbytte, yoghurt og øl. Tankstationen havde nemlig netop installeret en ny type kasse, så personalet slet ikke kan udlevere kontanter. Klokken var lidt over 9 søndag morgen, da en 25-årig mand forsøgte at røve Statoil-tanken her på Vejlevej i Kolding. Men tanken havde netop fået installeret Safe Pay-kasser, så de ansatte kan slet ikke få fat i pengene, lige meget hvor meget røveren truer eller råber. Til sidst blev røveren så sur, at han stak af med en liter yoghurt og en håndfuld dåseøl. Og her sluttede røverens uheld ikke. Først tabte han ølerne, og få minutter senere blev han anholdt. Antallet af røverier mod tankstationer og butikker er fordoblet på bare 2 år. Derfor har samtlige Statoil-stationer herhjemme installeret røverisikrede kasser. Det samme er butikskæden Fakta i gang med. Fakta i Vindinggårdscentret i Vejle er en ud af 175 Fakta-butikker, der blev sikret mod røveri med en Safe Pay-kasse. Det fungerer således, at når kassemedarbejderen har afsluttet ekspeditionen med varerne, og man skal betale et beløb, jamen så putter man enten sine mønter i her, og udleverer sedlerne til kassemedarbejderen, der så putter den i en seddeldel, der er over på den side af kassen. Og det udløser automatisk de returpenge, der kommer her. Så der er lukket for alle kontanter på den måde. Og pengene fortsætter til banken i et højteknologisk og kompliceret system af kasser, der ikke kan åbnes, før de lander i banken. Ikke uden at ødelægge pengene i hvert fald. Det er bestemt hjulpet. Vi er i princippet fri for nogle overfald i de butikker, hvor vi har indført det. Og det er jo en stor fordel for personalet at være fri for at tænke på. Også politiet er tilfredse med de røverisikrede kasser. De røverisikrede kasser kan jeg jo godt forstå, at brugerne de installerer, fordi det vi bare må konstatere, det er, at de i lang høj grad modvirker de her røverier. Fakta er så glade for systemet, at de vil indføre det i alle butikker i hele landet. Vi har en plan om inden for de næste cirka 2 år at have indført Safe Pay i samtlige Fakta-butikker. Firmaerne, der sælger Safe Pay-systemet, melder om 20% stigning i salget hvert eneste år, og de næsten ikke kan følge med efterspørgselen. På et eller andet tidspunkt bliver det rigtig svært at begå røveri i en butik. Hvis alle får de her kasser, så begynder de måske at slå gamle damer ned. Den betragtning kan man jo godt have, at man flytter lidt rundt på den kriminalitet, der nogle gange forøves. Og selvfølgelig er der altid en risiko der, men så prøver vi også at være på banen der. Og hvad så når alt er sikret med Safe Pay? Ja, det er et godt spørgsmål, men så må vi jo se, hvad der sker til den tid. Det er i hvert fald væsentligt for os, at vi er fri for røveri i vores butikker, og vores personale kan trygt sidde og arbejde. Også en række Netto-butikker har indført det lukkede kontantsystem.